Men altså, du startede allerede der. Jeg startede der, ja. Nu håber jeg ikke, at du slår mig ihjel backstage bagefter. Men lige nu så ved jeg jo, at Lars han sidder og tænker, hvad venter der nu på mig? Nå, for fanden. Ja, men du lærte... Nej, jeg var ikke nået så langt. Nej. Du skulle lære at tale russisk, Lars, til din rolle i House of Cards. Du skal faktisk også lære at synge på russisk. Ja. Ja. Skal vi lige prøve at se et klip med det? You might not know this one, but it's easy to follow. You have C for me. Помним, пана моя коробушка, есть и сись, есть и парча. Sådan. Hvor meget arbejder du med det russiske? Altså helt vanvittigt meget. Jeg vil sige, det er den største del af det, jeg faktisk er, der er mit arbejde i det. Fordi i det ligger der så meget. Der ligger også karakteren, altså når man favner om, hvordan, det er jo ikke bare det at få det russiske til, men det er også, altså, hvor meget eksponerer han, og hvor hårdt går han til den, og så videre. Hvad med sangen? Hvor lang tid tog det? Sang, den tog mig en måned, altså. Mindst. Og det er altså jeg synes, vi skal hilse på hende, som hjalp dig. Er det rigtigt? Ja, vi har en lille hilsen fra hende, der kommer her. Thank you, Denmark, for sharing Lars with us. You lit up the set, off stage, on stage, and everybody still talks about you. Okay, Lars, I have a big challenge for you. I wonder if you might remember your favorite Russian song. Полна моя коробушка, если сидеть и парча. Пожалей, душа, зазнобушка, молодецкого плеча. And I think you know the rest. Yes? You can take it from here. Wow. Lars, Fortsætte. altså, jeg har teksten her, og så synes jeg, vi skal gøre det rigtigt, ikke? Fordi, Morten, må vi bede om et C? Помним, полна моя коробушка, если сидеть и парча. Пожалей, душа, зазнобушка, молодецкого плеча. Пожалей, душа, зазнобушка, молодецкого плеча. Tusind tak for besøget begge to. Tak fordi I ville lege med. Og så glæder vi os rigtig meget til at se jer på garanteret rigtig mange flotte præstationer i 2016 også. Tusind tak skal I have.